Fail. Vi er klar igen. Hvor er disco? Imens. Nej. Det er sådan. Er den i gang? Ja. Er du klar? Ja. Op med lyden, Niklas. Altså. Og en lille solo. Og så. Hvor er du? Hvor er du? Det er ikke sådan sangen er. Ja, Nej, er det ikke sover du eller sådan noget? Nå ja, så. Okay, stop. Jeg slår I den. skal komme med anden. Prøv med kylling. Kylling. Prøv med koen. Doggy style. I wanna know your name. Det er doggy style. Gør lige. Klik, klak,